Hej YouTube, mit navn er Markus, og det her er sådan set den første video, jeg kommer til at lave på den her kanal. Det vi spiller her, det er Mini DayZ, du kan se her. Dernede i skæggelitager, det er controls, der er her. Jeg kan ikke rigtig se min mus, men der er nogle controls lige nede under det der Start Surviving. Det kommer jeg ikke til at se længere end i videoen, men det er sådan set den første video, jeg vil lave her. Den handler om det her spil. Det er Mini DayZ, det er en mini version af DayZ. Jeg har spillet en lille smule, altså går lige kigget lidt rundt omkring. Det er det samme som har lavet DayZ, der har lavet der. Og mens jeg sidder og spiller der, vil jeg også lige forklare jer lidt om hvem jeg egentlig er, og hvad jeg kommer til at se her på den her kanal. Så ja. Det jeg kommer til at se på den her kanal, det er for det meste gaming. Ja, det vil være for det meste gaming, med mindre at jeg laver noget hyggeligt, jeg ved ikke, giveaways eller noget. Dog regner jeg ikke lige med at sådan starte ud med giveaways lige til at starte med. Det er sådan lidt, der er mange der gør det jo sådan for viewers og sådan noget, men det, altså jeg har været oppe her på YouTube før, men det er bare mere. Det var dengang jeg var med sådan for et år eller 2 år siden. Ja. Så lad os se om vi kan finde noget gear her. Altså i de her zombier her, at jeg ved ikke, jeg er forholdsvis hurtigere end dem. Nå, det var bukser. Simpelthen. Foretrækker bukserne. Oh shit. Sådan. Og som man kan se, så ligner, hvis jeg har spillet DayZ selvfølgelig, så ligner butikkerne meget dem fra. Jeg forstår ikke lige, hvad der er i mig lige nu. Men som I kan se, okay, jeg tror at jeg er ude af mappen der. Men I kan i hvert fald se, at det her spil er okay. I guess lag. Men at hvis jeg spillede DayZ var, at det ligner mappen sådan mere eller mindre rigtig meget. Jeg vil regne ud med, at vi starter med at få noget gear en slags. Dog det er ikke multiplayer, tror jeg. Der er ikke rigtig connect til noget. Jeg foretrækker den, tror jeg. Okay, det er rigtigt med et. Der er dog mere plads i den her trøje, så tænker jeg bliver nødt til at vælge. Pepsi. Let's have some Pepsi, mate. Okay, jeg kan også lige fortælle jer lidt om min specs. Jeg har et GTX 680 overclocket selvfølgelig. Altså, det er ikke overclocket ind i BIOS, men med AVGA Precision X. Og jeg har også altså jeg havde en CPU før det var AMD 8350 mener jeg, altså en 8-core 3,2 GHz mener jeg det var. Det var en forholdsvis hurtig processor, men den gik i stykker, så nu har jeg en AMD 6300, som er 6-kernet og har, jeg mener, 3 GHz. Eller er det kun 2? I må ikke lige hænge mig op på det, så. Mit motherboard er et Asus FX 990 Sabertooth. Og ja. Jeg har 8 GB RAM. Jeg ved ikke lige med de 8 GB RAM. Altså, det er standard.
De fleste, der har en computer, har omkring 4 eller 8 GB RAM. Nogle har 16. Og overvejer, om jeg skal opgradere til 16, men jeg tænker lidt, det er unødvendigt, når jeg kun skal bruge den til at spille med. Men jeg regner enten med at opgradere min CPU igen, eller få et GTX 970. Det skulle jeg have hørt, skulle være rigtig godt. Ja. Jeg er glad for at være en del af det danske community siden, at de videoer, jeg har lavet på YouTube, det har ikke lige været let's play videoer, det har været sådan mere edits. Jeg kan godt lige lægge min kanal nede i description. Sådan, ja. Altså der hvor jeg lavede min Call of Duty og Counter-Strike, på grund af at jeg spiller en del Counter-Strike Source, eller no, Go. Counter-Strike Go, ja. Jeg mener Source, det er fordi jeg blandede det sammen med det jeg engang har lavet. Eller ikke engang, men jeg spillede engang meget Counter-Strike Source. Og det jeg optager med, det er Open Broadcast software, så og dog regner jeg ikke lige med at få så forfærdeligt mange viewers lige nu. Så men hvis dog er der nogen, der skal komme forbi den her video, så vil jeg meget gerne have jer til at kommentere på den. Jeg tror at jeg har brug for noget mad. Og jeg er meget lidt blod. Er det her mad? Yes. Mad. MLG Shitzel McDetzel. Og jeg kan også godt lide nævne nogle af de spil jeg har, hvis I kunne være interesseret i at se noget af det. Altså ellers lægger jeg bare et screenshot af alle mine spil. Ja, i description til print screen, altså lightshot. Jeg ved ikke om I lige har nogen idé om hvad det er, ellers det er ligesom GSO. Det er sådan set bare præcis det samme som GSO, bare lidt lettere for mig at bruge, fordi jeg sådan mere mindre kan markere det sådan, i stedet for at jeg skal trække det, og så har man kun en chance til at gøre det rigtigt. Der kommer også nok nogle reviews og unboxing af ting, men ja. Men nu kan jeg lige nævne nogle spil. Jeg har CSGO, DayZ, Arma 3, Arma 2, alle Call of Duty's, undtaget Advanced Warfare, på grund af at det falder ikke lige ind for mine interesser. Jeg synes slet ikke, hvis det havde været en anden genre, eller hvis det havde været et andet spil, for eksempel, hvis vi lige siger, at det måske har været et nyt spil, der hed futureshooter.com eller et eller andet, så havde jeg nok spillet det, men det er fordi, mere eller mindre fordi, at jeg synes ikke, det hører til inden for de spil, de har lavet. Det er lidt for, ja, fremtidsagtigt. Mere eller mindre. Men det her spillet er sådan set kun fordi, at jeg skulle lige have noget til at starte ud med. I kommer nok til at se en smule af det her, altså nu er det ikke fordi, at jeg har tænkt mig at sætte mig ind som ekspert i det her, men der kommer nok også Binding of Isaac og andre ting, ligesom det. Så ja. Jeg æder lige den her. Og drikker den her cola. Smadrer den her zombie, håber jeg ikke dør. Ja, der kan man jo se. Men jeg håber I var glad for at se det med, at måske var gameplayet ikke så interessant, men dog kunne det være, at I lige kunne lære lidt om mig. Ja. Det var sådan set det. Jeg håber I kan hygge jer, og vi ses nok i næste video.